I'm a marked man in this department for what? I've already arranged the transfer for you. To where? China? Slip kraften i dit TV løs. Få mere end 40 digitale Viasat-kanaler og digitalt paraboludstyr. Spar næsten 4.000 kroner. Besøg din lokale radio-tv-forhandler nu. Velkommen til Nordlanders store hvide verden. Nordlander Tour sker der Europas bedste skisportssteder til Danmarks bedste priser. Ring og få tilsendt vores vinterkatalog hele døgnet på 70 15 19 19. Så skal I se vores næste projekt. Godmorgen, Hans. Sidder vi her og hviler på laurbærrene? Det sælger jo ingen fyringsolie, vel, Hans? Fyringsolie, Hans! Ikke! Goddag igen. Jeg vil så gerne sælge noget fyringsolie. It's fun, it's healthy, it's good exercise. Viasat søger flere spillere til vinderholdene TV3 og 3+. I believe in positive thinking. Never quit, never say die. Nye medarbejdere, som hjælper vores annoncører til at nå deres mål. Don't worry, Mr. Muspringer! I got you! Hvis du kan opfylde vores annoncørers krav. Oh, I'm for it. Er belønningen stor. There's no end to the possibility! Start en ny karriere som konsulent for TV3 og 3+. So, what do you think? Måske bliver du hos os for altid. Let me get my job, I'm praying through here. Klik dig ind på www.tv3.dk eller se tekst-tv side 885. De får dig til at smile. De får dig til at grine. Du vil elske de pragtfulde små krabater. Den sødeste. Sjoveste. Og skørste film, du nogensinde har set. Hele familien vil falde for disse søde, nuttede klovne. Wacky Babies er den nyeste film i serien Wild America, som er produceret af Marty Stauffer, en af verdens mest berømte naturfilmfotografer. Bestil Wacky Babies, en enestående naturfilm, som hele familien vil elske. Selvfølgelig med dansk tale. Hvis du bestiller nu, får du også filmen Queen of the Ice helt gratis. Dette enestående tv-tilbud kan ikke købes i forretningerne, men kun hos TV-shop. Du får to fantastiske naturfilm, som du vil se igen og igen. Bestil Wacky Babies til kun 199 kroner. Du får også filmen Queen of the Ice helt gratis. Ring nu, så får du to enestående film til én films pris. Der bor en indre nisse i os alle sammen. Det er bare ikke altid, den gør noget væsen af sig. Carl Jul er trænet til at vække indre nisser. Jul er tilsat 99% koncentreret jul. Det er derfor, den kan få nissen frem i en vind. Se selv. Vær med i Karls konkurrence om en julefrokost for 16 personer. Skrab på bagsiden af Karls jul, duft til bagetiketten, og skriv så de fire juledufte ud for de rigtige numre på et postkort, og send det til Carlsberg. Du kan også deltage på www.carlsberg.dk. Klossan Flos, den flydende WC-frisker, der udsender en dejlig frisk duft.
Klosanflos giver ikke bare en konstant frisk duft, men rengør også kummen hygiejnisk. Skyl efter skyl. Klosanflos. Ren og frisk. Hver gang. God tur. Tak skal du have. Klykker og Vingsø udfordrer hinanden og San Diego ved Stillehavets kyst. Her foregår udfordringerne naturligvis meget ved vandet, men også i luften. Majbrit skal forsøge at gennemføre et fuldt loop med sig selv ved rorpinden. Og Klykker, han vil også gerne udføre et wakeboard loop, men om det lykkes, og om Klykker får vand nok, kan du se på torsdag i Klykker og Vingsø udfordrer Amerika.